at være nomineret, fordi at det er en drøm, som der er gået i opfyldelse. Da det gik op for mig, at jeg var nomineret til det her, det første jeg tænkte, det var, hvad fanden er det? Vi skal hylde de nye danske filmtalenter. Dem, som laver kortfilm for næsten ingen penge, og som fortjener noget opmærksomhed. Mit navn er Tobias Gundolf Bosen. Jeg har med en film, der hedder Flyver i natten, som jeg har instrueret og også skrevet med på. Og prisen til bedste kvindelige skuespiller går til Natasha Juhl. Så tænker jeg bare, wow. Hvis der er nogen, der tilfældigvis skal have lavet noget musik ud med, altså. Jeg har lavet spaghetti kødsovs til hele holdet, inden vi skulle herover, fordi min mor sagde, at jeg skulle. Der skal findes en vinder af bedste mandlige skuespiller, og det er Elliot Crosset. Og så skulle jeg op og modtage prisen, og det var meget overraskende, men virkelig, virkelig dejligt. Tusind tak for prisen, Eko. Mange, mange tak. Så tror jeg på vegne af dansk kortfilmproduktion er nødt til at sige tusind tak den modsatte vej. Jeg håber på, at, og det her det er en jobansøgning, at når det er, I skal ud og lave film, der er lange, fordi jeg har ikke råd til at have mere af de der kortfilm, for de laver dem for alt for få penge, så må I godt ringe. Og jeg kan spille alt fra, cirka 20, hvis jeg nok mig op på, og så Brad Pitt, Benjamin Button, tænkt og sådan. Så jeg vil super gerne være med, hvis en af jer skal, eller flere af jer skal. Skal jeg komme til sagen? Lars Rimmer. Skal jeg? Når du er klar. Stand-up-generationen derovre. Jeg der laver film nu. Og vinderen af Shortlist-prisen 2015 er... Flyver i natten! Tobias Gundolf Bosen. Tillykke! Det er jo skønt at vinde nogle priser, og der er selvfølgelig også en masse networking fra højre og venstre. Altså, vi er pisseglade. Hold kæft, hvor er vi glade.